Hvis man gerne vil se store træer, så er en god idé at gå herned i Arboretets nordamerikanske nåletræsamling, hvor vi finder nogle af de store træer, som i en unaturlig omstændighed kan vokse sig rigtig store, men også her i Arboretet kan blive ret imponerende. Her står for eksempel ved en sitkegran, Pisa sitkensis, som er en art, der vokser langsomt med den nordamerikanske vestkyst, helt op fra Kodiak Island, helt op i Alaska, og så langsomt med kysten hele vejen ned gennem Canada, British Columbia, ned gennem Oregon og helt ned til Californien. Det er sådan, at det er klart, der er forskel på, hvordan de forskellige træer klarer sig. Hvis man tager frø op fra det nordlige Alaska, så vokser det meget anderledes end træ ned fra det sydlige Oregon. Så man kan se, at der er sket en racedannelse. Og det er faktisk noget, man udnytter i Danmark, når man skal samle frø og bruge i danske skove. Ja, så har man på de mere udsatte, frostudsatte lokaliteter haft glæde af at kunne bruge ting, der stammer fra Alaska. Hvorimod andre steder mere beskyttet vil man bruge materiale, som er nede for Washington, altså lige på grænsen til mellem Canada og USA. Det er en træart, som bliver meget stor, når dets naturlige udbredelsesområde kan blive op til 80 meter høje og kan have diameter, der er målt diameter helt op til 5 meter. Meget store træer, og kan også blive meget gamle, flere hundrede år gamle, 800 år gamle er der træer, der er målt til. Hvis man vil se et træ, som er endnu større træ end her i Arboretet, så kan man for eksempel tage til Sorø, eller man kan også tage over i Silkeborgskovene, og der kan man se træer, som er 40 meter høje, altså ganske høje træer. Det er en træ, som er vigtig produktion i skovene i USA og Canada, bruger man den som vigtig tømmerart. Som kuriosum kan man sige, at den er rigtig god til at lave flyvemaskiner af, dengang man byggede flyvemaskiner af træ. Og det er faktisk nok en af grundene til, at Boeing-fabrikken ligger præcis, hvor de gør, netop fordi, at der var store ressourcer af sitkagræner. Den går ikke så langt ind i landet, man finder den kun naturligt 100 km fra kysten højst. Nogle steder op til 200 km, men de fleste steder vokser den faktisk relativt tæt på kysten. Og længere ind i landet, så sker der så det, at den så blander sig med andre arter, hvidgræn og en art, der hedder luchi. Det er en art, som sagt vokser godt, og som man har plantet meget. Det er nok også en art, som kan få det svært i fremtiden, og det har noget at gøre med, at der er en bladlus, som går på den. En bladlus, som har det svært, når der er meget kolde vintre, men med milde vintre får det bedre. Og man kan faktisk se, hvis man er ude og kigge i skovene, hvor man kunne se mange af de her sitkagræner, at blive en ret voldsom skade af bladlus de senere år. Så det er altså en art, som kan blive imponerende stor, men det er måske en art, som ikke har fremtiden for sig, i hvert fald ikke i dansk skovbrug. Men der er det hele taget rigtig mange spændende træer, man kan se her i den nordamerikanske samling. Så det er bare med at komme ud og bredt og se. Udover de arter, vi snakker om, så kan man se sequoierne, Sequoia dendron gigantum og Sequoia sempervirens. Vi kan se en masse af nogle store eksemplarer af Thuja plicata, kæmpe thujaen, og fyrearter og mange andre spændende ting her. Absolut et besøg værd, hvis man gerne vil se på store træer.